I kapitel 5 i bogen Driftsøkonomi af Peter Lynggaard starter vi på optimeringen. Og det vil sige, at vi går i gang med de væsentligste begreber i hele faget erhvervsøkonomi. Så hvis du ikke har fået læst kapitel 5, så anbefales det kraftigt at læse kapitel 5. For der står mange ting i kapitel 5, som jeg ikke kommer ind på her. Her kommer jeg ind på nogle af de ting, der er væsentlige. Nemlig det, at vi skal have optimeret vores resultat gennem at optimere vores dækningsbidrag. Så lad os nu gå i gang med at kigge på dækningsbidrag. Dækningsbidrag, det kan vi enten se på for den enkelte vare eller for en periode salg. Hvis vi kigger på det for den enkelte vare, så tager vi salgsprisen for den enkelte vare, det vi får for varen, minus de variable enhedsomkostninger. Det er jo de variable omkostninger på den enkelte enhed, vi så trækker fra salgsprisen. Så får vi vores dækningsbidrag. For et styk. Vi kunne også kigge på for to styk, eller for 10 styk, eller for 100 styk, eller vi kunne kigge på for alt det, vi sælger i løbet af en uge, eller en måned, eller et år, alt efter hvilken periode, vi nu laver regnskab på. Så tager vi vores omsætning. Derfor trækker vi de variable omkostninger for alle de enheder, vi har solgt. Så får vi vores dækningsbidrag for perioden. Derfor trækker vi de faste omkostninger, og så får vi vores gevinst forhåbentlig. Det kunne jo også være tab. Da de faste omkostninger, de jo ikke varierer i takt med omsætningen, så hvis vi går ind og optimerer vores dækningsbidrag, så vil vi dermed optimere vores gevinst, for de faste omkostninger, de svingede jo netop ikke. Det er vores mål, det er at opnå det størst mulige dækningsbidrag per tidsenhed. For hvis vi får det størst mulige dækningsbidrag per tidsenhed til dækning af de faste omkostninger, så har vi jo det størst mulige resultat tilbage, den størst mulige gevinst. Så derfor så vil vi forsøge på langt sigt at finde ud af, hvordan får vi det størst mulige dækningsbidrag. Hvis vi kigger på virksomhedens omkostninger, så har vi to opdelinger, vi kunne gå ind og kigge på. Den ene det er, om de variable, om omkostningerne de er variable. Og hvis de er variable, så de defineres som omkostninger, der varierer med produktionens størrelse. Og produktionen skal helst være lige med afsætningen. Så omkostninger, der vurderer omsætning. Jeg prøver lige igen. Omkostninger, der varierer i takt med salgets størrelse. Med omsætningens størrelse, det vil være det, vi kalder de variable omkostninger. De faste omkostninger, det er omkostninger, der ikke varierer i takt med produktionens størrelse, med omsætningens størrelse. Hvis nu vi kigger på faste omkostninger, husleje. Vi skal betale husleje, hvad enten vi producerer noget, eller vi ikke producerer noget. Løn til direktøren. Han skal jo have løn, hvad enten medarbejderen de producerer noget, eller ikke producerer noget. På langt sigt er det jo ikke sikkert, at han skal blive ved med at have løn. Men på kort sigt, der er vi nødt til at sige, jamen, det ændrer ikke noget, at vi sælger et stykke mindre eller et stykke mere. Hvis vi kigger på timeløn til dem, der skal fremstille varerne, så vil det være sådan, at hvis man ikke skal lave et stykke mere, fordi man skal sælge et stykke mindre, jamen, så vil der jo blive afholdt timer, det færre timer, og dermed mindre i timeløn. Så derfor så vil det være en variabel omkostning. Vi kan også gå ind og kigge på, om noget er beslutningsrelevant eller beslutningsirrelevant. Og der går vi ind og kigger på, påvirker det her overhovedet vores beslutning? Den omkostning, vi har her, ændres den af vores beslutning? Hvis den ikke ændres af vores beslutning overhovedet, så er den beslutningsirrelevant. Hvis den er beslutningsirrelevant, så er der noget, der tyder på, at det er en fast omkostning. Hvis den er beslutningsrelevant, så kan det være en variabel omkostning med det tidsperspektiv, som vi har inden. Tidsperspektiver kunne jo for eksempel være, at vi sælger hele omsætningen for de næste 3 år. Prøv at tænke på Sushi og Leo. På et tidspunkt så indgik din kontrakt med værtshuset op i Skagen, Skansen, hvor de gik ind og sagde ja til at være ansat i 3 år eller i 5 år og spille hver eneste aften. Jamen når de gjorde det, så var de jo lige pludselig gået fra at være en variabel omkostning til at være en fast omkostning. For hvis vi har en kontrakt, vi ikke kan komme ud af i 5 år, jamen så er det jo ligegyldigt, om der kommer nogle gæster, eller der ikke kommer nogle gæster, så har vi en fast omkostning. Sushi og Leo var sikkert pengene værd, så derfor så var det en god omkostning. Men den går fra at være variabel, så vi kan skaffe os af med den, hvis vi ikke sælger noget, til at være en fast omkostning, som vi ikke så nemt kan skaffe os af med, hvis vi ikke sælger noget. Hvis vi kigger på, hvordan vi kan se det her, så det er nemmere at sammenligne, så kan vi kigge på dækningsgraden. Og hvis vi tager et dækningsbidrag og dividerer med omsætningen, så får vi tilbage en procent, der siger dækningsgraden.
hvor vi får, hvor mange procent af salgsprisen har vi tilbage til betaling af de faste omkostninger og til overskud. Enten så er det i procent af salgsprisen, hvis det er salg af én vare, eller også er det procent af omsætningen, hvis det er salg af flere varer, altså en uges omsætning, eller en måneds omsætning, eller et års omsætning. Men dækningsgraden gør det nemt for os at sammenligne på tværs af forskellige varekategorier. Så når vi har en vare, der koster 200 kroner, og en anden vare, der koster 400 kroner, så er det nemt for os at se, hvad tjener vi mest på, nemlig ved at se, hvad er dækningsgraden, hvor stor er den procent, vi har tilbage til betaling af de faste omkostninger. Break-even-punktet, det er det punkt, hvor lige nøjagtigt alle omkostninger de bliver betalt. Det vil sige, hvor vi får et resultat på 0 kroner. De omkostninger, vi skal have med her, det er totale omkostninger. De totale omkostninger, dem kan vi dele ind i to forskellige dele. Den ene, det er de faste omkostninger, og den anden, det er de variable omkostninger. For at arbejde med break-even, så tager vi og forudsætter, at de variable omkostninger, de er proportionale, altså at de koster lige meget per enhed. De koster altid 10 kroner per enhed, jamen så den lineære funktion, vi vil beskrive som VO-kurven, så vil den have en hældningsgrad, en hældning på 10. Så er det rimelig nemt at arbejde med. Når vi kigger på de variable omkostninger, så er det alle variable omkostninger, vi tager med. Det kan også være salgsprovision. Det kan også være, hvis vi har variable omkostninger til administration. Hvis vi har en aftale med et administrationsbyrå, der siger, at for hver salg, vi har, så giver vi 50 kroner i faktureringsgebyr til dem, som de så skal lave fakturen for, så har vi jo en variabel administrationsomkostning. De ting skal vi have med, så vi tager alle de variable omkostninger og tager med i vores funktion. Når vi har gjort det, så tager vi og siger, at vi starter med de faste omkostninger. Og de faste omkostninger, dertil lægger vi de variable omkostninger. Men da den her, den starter herop ved de faste omkostninger, så vil den kurve, vi har her, være totalomkostningen. Der hvor totalomkostningen, den lige præcis skærer vores omsætningslinje, der har vi vores break-even i mængde, så er det vores break-even afsætning, men vi har også vores break-even i kroner, og så er det vores break-even omsætning. Hvis vi kigger på mængden og omsætningen, så kan vi gå ind og kigge på, at det vi gerne vil finde, det er der, hvor gevinsten den er lige med 0. Det vil sige, omsætningen minus de variable omkostninger og de faste omkostninger giver præcis 0. Det må jo betyde, at omsætningen den er præcis lige med de variable omkostninger plus de faste omkostninger. Men vi kan også sige, at da omsætningen minus de variable omkostninger, det er dækningsbidraget, så der hvor dækningsbidraget minus de faste omkostninger er lige med 0, det er også vores break-even. Men dækningsbidraget, det kan vi også beskrive som mængden, vi sælger, gange prisen minus variable enhedsomkostninger. For det vi har her i parentesen, det var jo det vi beskrev som dækningsbidraget per styk. Tager vi de to og ganger med mængden, så får vi netop det totale dækningsbidrag. Derfor trækker vi de faste omkostninger. Hvis vi så gerne vil have nulpunktsafsætningen, altså målt i mængde, så må vi jo gå ind og sige, at den er lige med de faste omkostninger, dividerer med prisen minus variable enhedsomkostninger, altså dækningsbidrag per styk. Og det er jo så det, formlen herover den viser. Hvis vi hellere vil have nulpunktsomsætningen, altså målt i, hvor mange kroner vi sælger for, så tager vi de faste omkostninger og dividerer med dækningsgraden. Og så vil vi få præcis det punkt, vi har oppe af y-aksen på grafen lige før. Vi kan beskrive det på flere forskellige måder. En af måderne det er, at vi tegner en gevinstkurve. Og der ved vi jo, at hvis vi sælger 0 styk, så har vi de faste omkostninger som negativt resultat. For så har vi ingen omsætning, vi har ikke noget dækningsbidrag til at betale de faste omkostninger. Men hvis vi sælger præcis så mange, der skal til, for at vi får dækket de faste omkostninger med vores dækningsbidrag, så har vi også en gevinst på 0 kroner. Så de to linjer her, de er jo parallelle, og den lodrette afstand imellem dem er præcis de faste omkostninger. Men der hvor vores dækningsbidrag, det er lige med vores faste omkostninger, der ved vi jo, at der har vi vores nulpunkts afsætning. Og det er jo den, vi er interesseret i at finde. Hvis vi kigger på begreberne, så hvis vi kigger på et stykbegreb først, for at gøre det enkelt. Så hvis vi har en produktionsvirksomhed, så siger vi, at dækningsbidraget det er pris minus variable enhedsomkostninger.
Det er jo nemt nok at opgøre. Hvis vi kigger på en handelsvirksomhed, så tager vi prisen minus de variable enhedsomkostninger ved indkøb. Så må vi jo ind og kigge på, hvad er det for nogle omkostninger, der påløber, når vi køber en vare hjem. Og der er det alle de omkostninger, der påløber, indtil varen den ligger klar på hylden til at sælge. Så det er told, det er moms, det er fragt. Det er alle de omkostninger, vi har, og ikke bare prisen hos vores leverandør. Hvis vi kigger på dækningsgraden, så tager vi det dækningsbidrag, vi lige har beregnet herop, og ganger med 100% og dividerer med prisen per styk. Så har vi dækningsbidrag eller dækningsgrad per styk. Det er jo interessant at vide, hvor mange procent af prisen får vi lov til at beholde til at betale faste omkostninger og til at få et eventuelt overskud ud af. Hvis vi kigger på, hvordan det ser ud, hvis vi tager flere styk af gangen som periodebegreb, så tager vi vores dækningsbidrag, det er vores omsætning minus vores variable omkostninger. Vores variable omkostninger, det er de omkostninger, der medgår til at skaffe vores omsætning, hvor de varierer i takt med salget, altså med omsætningen. Hvis vi kigger på en handelsvirksomhed, så tager vi vores dækningsbidrag, det er vores omsætning minus vores vareforbrug. Men vareforbrug, der ved vi jo, at hver enkelt stykke, vi købte hjem, der har vi taget den pris, der var for de her varer. Og så er det, vi får som vores dækningsbidrag. Hvis vi tager dækningsgraden, sådan som før ved stykbegrebet, vores dækningsbidrag gange med 100% og så dividerer med omsætningen, så ved vi, hvor mange procent af omsætningen har vi tilbage til at dække de faste omkostninger. Hvis vi kigger videre på begreberne. Hvis vi kigger videre på begreberne, så er det jo det samme, vi arbejder videre med. Når vi kigger på nulpunkts omsætningen, nulpunkts afsætningen, så der, hvor vores omsætning er lige med vores totale omkostninger, målt i mængde, så er det nulpunkts afsætningen, eller målt i kroner, så er det nulpunkts omsætningen, der tjener vi præcis 0 kroner. Nulpunkts afsætningen, det var den formel, vi også havde på den forrige side. Vi tager de faste omkostninger og dividerer med dækningsbidrag per styk. Hvis det er nulpunkts omsætningen, så tager vi de faste omkostninger og dividerer med dækningsgraden. Eller de faste omkostninger gange med 100 dividerer med dækningsgraden, hvis den er udtrykt som en procent, i stedet for som et decimaltal herover. Men det drejer sig om, det er, at vi skal i virkeligheden have fundet ud af, hvor stor en omsætning skal der til, for at de faste omkostninger de præcis er dækket. En af de ting, som vi kunne finde på at regne ud, det var en sikkerhedsmargen. Og sikkerhedsmargen, der går vi ind og kigger på, hvor meget kan vi reducere vores afsætning med, inden vi taber penge. Enten målt som en mængdereduktion, eller også målt som en omsætningsreduktion. Vi kan også måle det som absolutte tal, hvor vi ser på, hvor mange kroner kan vi reducere omsætningen med, hvor mange styk kan vi reducere mængden med, men vi kan også måle det med i procent, og så se, hvor mange procent kan vi reducere henholdsvis omsætningen og mængden med, inden vi begynder at tabe. Og så det sidste nøgletal, vi kunne beregne, det var kapacitetsgraden. Hvor mange gange dækker dækningsbidrager de faste omkostninger? Det er målt som en grad, og derfor så er det ikke noget, vi ganger ud og sætter i procent. Hvis nu vi skal arbejde med det her, så er vi nødt til at have en grundmodel, hvor vi siger, at vi har kun én vare. Gevinsten, den er en funktion af den producerede mængde. Det vil sige, jo flere vi producerer, jo mere tjener vi. Og det er det samme, vi har i dækningsbidrag per styk. Men det kommer også til at fremgå af de to næste argumenter. Nemlig at salgsprisen, den holdes konstant. Og omkostningerne, det er lige med faste omkostninger og variable omkostninger. Og de variable omkostninger, de er proportionale, det vil sige, at den variable enhedsomkostning, den er konstant. Jamen, hvis salgsprisen er konstant, og den variable enhedsomkostning er konstant, så tjener vi også et konstant beløb per styk. Vi har ingen springvist varierende variable omkostninger. Det kunne være, når nu vi standser spændskiver ud på Brians spændskivefabrik, så for hver gang vi har standset 25.000 spændskiver, så skal vi have et nyt standseværktøj. Det er jo stadigvæk en variabel omkostning, for hvis vi ikke laver nogle spændskiver, så bruger vi ikke standseværktøjerne. Men det er jo kun for hver 25.000 kroner, eller 25.000 styk, der bliver udløst et nyt standseværktøj. Så er det vigtigt, at vi holder omkostningsstrukturen uændret igennem perioden. Der er ikke noget, vi ændrer i de faste omkostninger. Der er ikke noget, vi ændrer i noget som helst andet. Og perioden den betragtes isoleret, så lager fra sidste periode, hvor meget vi solgte i sidste periode, hvor meget vi sælger i næste periode, og hvor meget vi har på lager til næste periode, det er ikke noget, vi kigger på. Vi siger alt andet lige, og vi opbygger ikke lager.
Hvis vi går ind og kigger, så vores mål, det er at sammensætte det produktmix, der giver det størst mulige dækningsbidrag. Hvis vi har ledig kapacitet, så udnytter vi alle muligheder, hvor vi kan producere med et positivt dækningsbidrag. Men hvis nu vi har knap kapacitet, så er vi jo nødt til at vælge imellem de ting, vi kan lave med den knap kapacitet, og så vælger vi de projekter, der giver det højeste dækningsbidrag. Hvis vi går ind og kigger, så når noget er absolut fordelagtigt, så er det fordi dækningsbidrag det er positivt, altså dækningsbidrag det er større end 0. Men tingene skal jo, hvis der er knap kapacitet, også være relativt fordelagtige. Det vil sige, at vi vælger den ting, der har det største dækningsbidrag. Så hvis dækningsbidrag 1 det er større end dækningsbidrag 2, så vælger vi at lave ting nummer 1 og få det største dækningsbidrag ud af det. Så handling nummer 1 den er fordelagtig, hvis den ud over at dække sine egne variable omkostninger, det er netop så, vi har dækningsbidrag, også kan dække det mistede dækningsbidrag for det næstbedste alternativ. Jamen det betyder jo, at den kan betale det der, og så der er noget til overs. Så derfor, det vi kigger på, det er, at vi vil have det, der giver det største dækningsbidrag. Hvis nu vi kigger på dækningsbidrag og kapacitet, hvis vi har ledig kapacitet, så producerer vi alt, hvad vi overhovedet kan, så længe vi har et positivt dækningsbidrag. For der vil ikke være nogen fortrængningsomkostninger, der vil ikke være noget tabt dækningsbidrag på nogle af de andre produkter. Men hvis vi har knap kapacitet på én knap faktor, og det kan være en tidsenhed, altså maskintimer, så vil vi tage dækningsbidrag per knap faktorenhed, og så maksimere den, altså dækningsbidrag per maskintime, eller dækningsbidrag per kilo jordbær, eller dækningsbidrag per et eller andet, vi har som knap faktorenhed. Hvis vi går ind og kigger her, så kan vi se, her har vi netop jordbær. Og hvis vi vil se på, hvordan vi optimerer jordbær, så tager vi det sted, hvor vi får det største dækningsbidrag. Der, hvor vi får 12 kroner, der laver vi luksusmarmelade. Hvis vi laver familiemarmelade, så får vi kun 11 kroner, og hvis vi laver syltetøj, så får vi kun 10 kroner i dækningsbidrag. Jamen, så må vi jo lave det antal 1000 styk, eller hvad det nu er, vi kan lave, så længe vi får et positivt dækningsbidrag. Og her, der får vi jo et positivt dækningsbidrag hele vejen igennem, men først vil vi lave luksusmarmelade, for der tjener vi 12 kroner, så vil vi lave familiemarmelade, der tjener vi 11 kroner, og så vil vi lave syltetøj, der tjener vi 10 kroner. Så længe vi stadig kan lave luksusmarmelade, så vil vi jo ikke lave familiemarmelade. Det, det så skal bruges til, det er, her kan vi se, at vi har 40.000 styk kilo, hvad det nu er, vi har jordbær. Hvad hvis nu det endte med, at vi faktisk kun fik leveret 5.000 kilo jordbær? Jamen, så vil vi jo bare gå ind og lave luksusmarmelade som det eneste, og så sige, så dropper vi familiemarmelade og syltetøj. Hvis nu vi har én knap kapacitet og to produkter, vi har stadigvæk jordbærne, og de jordbær, dem kan vi enten bruge til at lave luksusmarmelade eller familiemarmelade. Men så må vi jo kigge på, hvad er forholdet imellem, hvor mange glas kan vi lave af den ene slags og af den anden slags. Og så sige, at det der ligger inden for det område her, det er vores produktionsmulighedsområde. Og alt hvad der ligger inden for det område her, det har vi mulighed for at producere. Det vil sige, at det der ligger lige her ved 4,4, det kunne vi rent faktisk vælge at sige, det er det vi vil producere. Men der er det jo ligesom i sport, at der er jo ikke noget ved at lave noget, hvor man ikke vinder. Så når vi kan producere herude til, så vil vi selvfølgelig altid forsøge at ramme herude. Så derfor, så i praksis, så vil vi jo ligge et eller andet sted på kanten her. Eller også kan det være, at vi siger, at vi vil faktisk slet ikke producere noget. Men det må vi jo finde ud af, når vi skal se på, hvad er det så, vi tjener mest på ved at producere inden for det produktionsmulighedsområde, vi har her. Hvis nu vi har to produkter, så kan det forekomme på to forskellige måder. Den ene måde, det er, at vi laver en fællesproduktion. Og en fællesproduktion, det er en produktionsform, hvor man på det samme anlæg, eller på de samme anlæg i den samme produktionsproces, der kan vi producere en eller flere varer. Det kan være gummistøvler, der både skal smeltes med gummi, og så skal det svejses som gummistøvler. På samme anlæg, der kan man lave regnfrakker, der både skal smeltes med gummi, og der skal svejses, for at man kan få en regnfrak. Så må vi finde ud af, hvornår får vi mest muligt ud af det, når vi går ind og laver både regnfrakker og gummistøvler på de to forskellige anlæg. Det kan også være en forenet produktion, hvor man ved, at når vi laver den ene ting, så kommer der en anden ting. Det kan være råolie, vi går ind og varmer op, og når vi varmer det op og destillerer det, så får vi både dieselolie
og vi får benzin. Og vi ved, at vi kan gøre det på forskellige måder, og så får vi forskellige blandinger af, hvor meget dieselolie og hvor meget benzin vi får. Men vi kan ikke gå ind og varme det op, og så kun få benzin ud af det. En del af det vil blive diesel. Og så er der noget tilbage, som vi så kan bruge til noget helt andet. Men i den forenede produktion, der ved vi, at når vi laver den ene ting, jamen så kommer den anden ting som en konsekvens af, at vi laver den ene ting. Men så skal vi finde ud af, hvordan får vi det optimale blandingsforhold imellem de to ting, ud fra den her proces, hvis vi kan styre det. Hvis nu vi har to kapaciteter og to produkter, så kan vi gå ind og kigge på, hvad har vi mulighed for at producere på maskine A, og hvad har vi mulighed for at producere på maskine B. Men så bliver vores produktionsmulighedsområde, så bliver det jo inden for de to maskiner, som vi har her. Og alt, hvad der ligger her, kan vi så lave. Men så vil vi jo igen sige, jamen det der er optimalt, det er jo at lægge os på en af stregerne her. Måske lige der, hvor det krydser, men det ved vi ikke. Det kan også være, at det er et punkt hernede, det kan være, det er punkt her, eller 0. Men så er vi jo nødt til at finde ud af, hvordan kan vi rent faktisk afgøre, hvad vi tjener mest på i det område her. Og det må vi jo ind og arbejde med. For at arbejde videre med de her emner, så er der nogle opgaver bag i kapitel 15. Og de opgaver bag i kapitel 15, det er dem, vi skal til at arbejde med nu. Så de opgaver, dem er vi nødt til at tage en af gangen, og så få dem løst, og så i virkeligheden sige, det er det, vi lærer mest af, det er at løse opgaven, og så finde ud af, hvordan virker systemet.